Jamen, jeg gør simpelthen det nu, at jeg løfter den her fine halsring ud af posen. Den er blevet udgravet her for nylig. Den er stadigvæk lidt fugtig, og jeg lægger den ind under arbejdsmikroskopet. Arbejdsmikroskopet, eller stævermikroskopet, som vi også kalder det, er et af de værktøjer eller apparater, som vi bruger rigtig meget, når vi afrenser arkæologiske genstande. Fordi der har jeg brug for at kunne komme helt tæt på overfladen, kigge i op til 50 gange forstørrelse, kan jeg faktisk gå op til her, for at kunne se alle de små detaljer, der er på overfladen. Sådan så jeg nænsomt og stille og roligt kan afrense, og til afrensningen, der bruger jeg afkalket, eller det vi kalder demineraliseret vand, som jeg stille og roligt drypper på overfladen. Og så bruger jeg forskellige former for pensler. Jeg har nogle, der er lange og med meget bløde hår. Samme type, som jeg så har klippet lidt kortere. Dermed bliver den lidt stivere. Og så nogle med lidt grovere hår og også klippet af igen. Men jeg tror lige at prøve her med den allerblødeste. Lige til at starte med, for lige at få et indtryk af, hvordan er overfladen egentlig? Og hvordan kan jeg rense af? Der kan jeg godt gå op til en anden pensel, kan jeg allerede mærke her. Så vi skifter lige lidt værktøj, og vi giver lige en enkelt dråbe til. Og det er simpelthen lige for at blødgøre jorden og smussen, der ligger i overpladen. Og sådan her vil jeg fortsætte min afrensning område for område, indtil vi har fjernet alt jord og skidt fra den, og får genstanden rigtig fint frem.